velkommen til den her video. I det her er min fætter Valdemar med. Og vi vil så prøve at lave butterflip. Ej, rip. Men kom, vi vil bare gå videre. Så vi går i min have og laver en hel masse butterflip. Kom. Nå, Valde, fordi du gav hvor skal vi starte ind og lave butterflip. William Beck. Okay. Første sted. Her. Okay, jeg starter. Hvad er dig? William. Og så er det William. Så er det mig. Og så er det lige kameramand Lasse. Nej. Så går vi videre. Nu synes jeg, vi skal prøve her på stranden. Er I klar? Ja. Pis. Hvorfor kan jeg ikke? Kaboom! Og så er det Lasse. Og så der Giv mig nogen nu. Lasse! Ja. Så. We can fly. Okay, hvad skal vi nu hen? Mig. Mig! Jeg vælger. William vælger. Der! her på bowlingeren. Kan den overhovedet stå der? Ja, vi kan jo se. Ja, vi kan. Fuck, det er jo sindssygt. Jeg er en. Jeg er tredje. Nej, så laver jeg en kastespon. Boom! Der man lander. Det var ramt den en gang. Wee! Okay, Lasse, lige pøller. Skal vi lande? Jeg laver pøller. Jeg laver damer. Kom, Lasse. Og næste sted. Bestemmer jeg. Jeg vil faktisk spå på taget. Og det skulle jeg til at sige. We can fly. Og der. På murstenen. Jeg er efter. Så er det klar. Så er det røghul. Så er det kameramanden. Og han er fucking grim. En. Og du lugter. Oh my god. William, du lugter dårligt. Du lugter en hest. Du lugter lart. Du lugter røv. Hvilken kameramand? Fuck you! Kabum, bum, bum. Okay, og sidste sted. Hey, Charlie, du spiller mig den. Dit røvhul selv, mand. Så sparker vi til bolden, eller hvad? Så skal jeg lige have mine sko ordentligt på, men... Er I klar? Ja, we can fly. Min tur er fjollet så. Den lander, så siger Se, hvordan den gør fjollet så. fuck, du lort, William. Jeg er grim. Nå, kom så. Ej, du er rigtig dårlig. Okay, det var det. Min tur. Og den sidste ting. Det er mig. Jeg skal nu. Ja. Og så jeg filmer den. Jeg skal nok filme. Nej, du skal ikke sparke. Jo, det er bedre. For satan, din William, ned og hent den. Hvor? Så sparker jeg, sparker Valdemar, så sparker, og så er vi færdige. Nej! Her. Bare giv den til os. Oh my god. Jeg sagde ikke skyde. Så er det mig, der skyder. Er I klar? Er I klar? Nej. For helvede. Min tur. Mig er efter. Nej, Nej, det er mig. Og så er det William. Jeg holder. Slip! William! Han skød vinduet. Valdemar dig. Hvad er det mig, der er det samme?